Det er mig, der er Nana, og det her, det er Anna. Okay, prøv at forestille jer, at I får denne her fuldkommen... Vi er på, venner. Yes. Prøv at forestille jer, at I får denne her fuldkommen vanvittige idé, at I vil skrive et speciale om, hvem den pædofile er. Og så går I i gang med at søge, og pludselig finder I, at I søger på ord som børnesex, børneporno og pædofile. Og så begynder I at overveje, kunne det være, at vi ender i politiets registre? Så derfor så indleder I jeres specialeproces med at ringe til politiet og høre om det. Og så prøv at forestille jer, at I måske er halvvejs inde i processen. I sidder på det kongelige bibliotek i København. I sidder med hovedet begravet i bøgerne. Og så kommer der en bibliotekar hen til jer, prikker jer på skulderen og spørger jer, om I nu også er sikre på, at I rent faktisk må sidde med det materiale, som I sidder med. Og hun konfiskerer det. Og begge dele er sket for Anna og jeg i vores specialeproces. Og det fortæller vi jer, fordi vi synes, det er et ret godt eksempel på den her frygt, der er i samfundet for at blive associeret med pædofile og seksuelle overgreb på børn. Og hele specialeprocessen har været ret speciel for os, og vi er blevet mødt med ret meget undren og mærkelige blikke. Og derfor er det også endnu mere mærkeligt for os at stå herover for jer i dag og skulle fortælle jer om det her, fordi vi forestiller os, at der er mange af jer, der tænker, hvorfor vælger man overhovedet sådan et emne? Og derfor vil vi godt lige starte med at slå fast, for at slå alt tvivl ihjel. Nej, vi er altså ikke fortaler for seksuelle overgreb på børn. Det vi har valgt at undersøge, det er, hvordan er pædofile i dag er blevet vores samtids monstre. Det har vi gjort, fordi det faktisk ikke er ulovligt at være pædofil. Det er ulovligt for voksne at have sex med børn under 15 år, men ikke at være pædofil. Pædofile kan ikke rigtig ses som en særlig gruppe af folk. Det kan være, det er ikke klassebestemt. Der er ikke en særlig aldersgruppe. Der er en tendens til, at der er lidt flere mænd, der er pædofile. I hvert fald, hvad vi ved af. Og derfor vil I også komme til at høre, at vi kommer til at omtale pædofile som mænd. Det er sådan i dag, at vi godt ved, at der finder seksuelle overgreb sted. Men det er stadig ikke noget, vi sådan taler så meget om. Men det er noget, medierne bruger rigtig meget tid på. Og typisk fokuserer de på dem som sexuhyre og monstre. De tænker ikke rigtig over, om det faktisk er en pædofil, der har udført det her seksuelle overgreb. Det er bare pædofile. Og det er sådan, så det at være pædofil, det er ikke det samme som at begå et overgreb. At være pædofil betyder, at man har en fascination eller seksuel tiltrækning rettet mod børn. Ikke at man begår overgrebet. Men i dag er det som om, at det er en og samme ting. Er du pædofil, begår du sandsynligvis også et overgreb. Og omvendt, hvis du har begået et overgreb på et barn, så er du nok også pædofil. Men faktisk viser det sig, at hovedparten af alle de overgreb, der bliver begået, de bliver ikke begået af pædofile. De bliver begået af de andre. Så det leder os så hen til, hvorfor er der så nogen, der overhovedet er pædofile? Og det er der ikke nogen, der ved. Nogen de mener, at det er en psykisk sygdom, fuldstændig ligesom depressioner eller stress. Og så er der andre, der mener, at det er en medfødt seksualitet, som vi bare ikke rigtig accepterer. Nana og jeg, vi har ikke undersøgt, hvorfor det er, at man er pædofil. Vi har bare taget udgangspunkt i, hvordan det er blevet italesat, og hvordan man har set på det igennem de sidste 100 år. Og så har vi set på, hvilke konsekvenser det har for vores samfund i dag. Det kommer vi mere ind på senere. Først vil Nana fortælle om vores metode og vores analyse. Ja, det som vi konkret har gjort, det er, at vi har lavet et meget omfattende dokumentstudie, hvor vi kigger på tekster, som har en eller anden form for relation til forholdet mellem barn og voksen. Og vi starter i 1866, hvor den første seksuelle lavalder den blev indført. Og så har vi kigget på dokumenter derfra og op til i dag. Bare for at komme med nogle eksempler, så nogle af de dokumenter, vi har kigget på, det har været gamle lægeskrifter fra 1800-tallet, det har været Husmoderforeningens blad, og det har været referater fra folketingsdebatter. Analytisk, der har vi jo så kigget på, hvordan at den pædofile, hvordan i talesættelsen af den pædofile har udviklet sig. Og det første, som vi ser i vores analyse, eller rettere, det som vi ikke ser, det er, at man til at starte med ikke rigtig snakker om det. Man snakker ikke om den pædofile, og man snakker heller ikke om seksuelle overgreb på børn. Men den første gang, hvor vi sådan registrerer, at der er snak om det, det er lige omkring 1900-tallet, hvor at man isolerede seksuelle overgreb på børn til at være noget, som foregik i arbejderklassen. Særligt i arbejderboligerne, altså de her små, mørke soverum, hvor at forældre og børn ofte sov sammen.
Så den måde, man startede med at snakke om seksuelle overgreb på børn på, det var ved at karakterisere det som incest. Typisk var det faren, som begik et overgreb på barnet. Senere hen, så begynder man at snakke om pæderaster. Og det ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der ved, hvad det er, men en pæderast er en homoseksuel, som har en seksuel relation til et barn. Og dengang, der var homoseksuelle måske ikke det mest attraktive at være, og man ville i hvert fald ikke have, at ens børn de blev homoseksuelle. Og man mente, at man kunne blive smittet med homoseksualitet. Og derfor så forsøgte de her forældre og familier at beskytte børnene fra kontakt med pæderasterne. Fordi hvis de indgik i en seksuel relation med en pæderast, så kunne de jo blive homoseksuelle. Det, som vi så ser, der sker i nyere tid, og specielt fra 90'erne af, det er, at der sker en eksplosion i mediedækningen. Der er en sag, og det ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der kan huske, men den hedder Vadstrupgård-sagen, som foregår lige i starten af 90'erne. Og det er en sag, der handler om en pædagog, som bliver anklaget og dømt for overgreb på 21 børn i den børneinstitution, han arbejder i. Og den sag har vi sporet som værende primus motor for denne her intensivering af mediedækningen. Og derfra der ser vi, ja, denne her eksplosion. Som Anna hun også allerede har lidt været inde på, så medierne de bruger pædofili og pædofile lidt på må at få. Så når medierne de forsøger at dække det her, så skelner de ikke mellem, hvorvidt at det seksuelle overgreb er blevet begået af en børnekrænker eller en pædofil. Og det er meget karakteristisk for den mediedækning, som vi ser. Det, som vi også ser, det er, at den måde, man beskriver den pædofile på, det er med nogle meget voldsomme tillægsord. Og det kan man være tilhænger af, og det kan man ikke være tilhænger af. Men man beskriver dem som monstre og som sexuhyre. Så de bliver fremstillet på en meget særlig måde fra 90'erne og op til i dag. Det genkender I jo sikkert selv, når I har læst en artikel i en eller anden avis om et seksuelt overgreb på et barn. Så vil der ofte stå pædofilt monster på spil igen, eller hvad ved jeg. Så man kan sige, analytisk, der finder vi ud af, at udviklingen i talesættelsen af den pædofile, det er, at man går fra ikke rigtig at tale om det, til så isolerer man det til et sted i de her arbejderboliger, og så bliver det denne her pæderast, som bliver fokuspunkt for det, for til sidst, at der sker en eksplosion i mediedækningen. Men det, som vi også gør i vores speciale, det er også, at vi prøver at åbne op for, hvad er det så for nogle konsekvenser, det her kan have. Og Anna, hun vil fortælle jer om to dele af det. Og den første del, det er denne her kamp om at definere, hvem er den pædofile egentlig. Og den anden del, den handler om, hvilke konsekvenser har denne her pædofilifrygt så for relationen mellem barn og voksen i dag. Ja, det første punkt var altså kampen om at definere, hvem den pædofile er. Eftersom man jo ikke rigtig ved, hvem en pædofil er. Er det en sexkrænker? Er det en, der har en medfødt seksualitet? Hvad er det egentlig for en størrelse? Så vil der selvfølgelig også være forskellige løsninger til, hvordan skal man så prøve på at håndtere den pædofile. Noget af det, vi ser, det er politikere, der prøver på at tale om, jamen skal vi måske øge straffen? Hvor mange år skal man have, hvis man har begået et seksuelt overgreb? Så ser vi jurister og psykologer, de taler om, jamen er det overhovedet den rigtige grænse for, hvornår det er et seksuelt overgreb? Skal den seksuelle lavalder overhovedet være 15 år? Så er der andre steder, såsom i selve sådan, socialrådgiverne og sådan noget, de går ind mere konkret, praktisk, hvordan indretter vi vores samfund teknisk i detaljer. Og nogle af de resultater, vi så kan se i det i forhold til de konkrete tiltag, det er, at vi har indført, at der skal være børneattester, vi skal lave behandlingsdomme, når der er nogen, der bliver straffet, og så i børneinstitutionerne begynder vi så at indrette dem til, at der ikke skal begås overgreb. Det er for eksempel ved, at mandlige pædagoger ikke må være sammen med børn alene. Og det leder os så hen til det næste punkt, som jeg gerne vil tale om. Og det er, hvilke konsekvenser pædofilifrygten har for vores forhold voksne og børn imellem. Mens man forsøger at løse problemet, så afskærmer man nemlig børnene fra de voksne. Man prøver på at fjerne sammenholdet imellem dem. Vi ser et samfund, hvor mandlige pædagoger mistænkes for at være pædofile, alene af den grund, at de simpelthen arbejder med børn. Og vi ser også frygten gå ud og ramme andre forhold, helt almindelige forhold mellem børn og voksne. Nogle af jer kan måske huske Torben Chris, der for et stykke tid siden lagde et billede op på Facebook, hvor han sad i et badekar med sin lille datter. Og der blev fuldstændig virvar over, må man det her? Må de være nøgne sammen? Må en far det?
Og det synes vi sætter virkelig godt på spidsen, hvordan det er, at pædofilifrygten går ind og påvirker forholdet mellem børn og voksne. Og vi ønsker med vores speciale at sætte fokus på det her. Og her til sidst, så håber jeg selvfølgelig, at I vil begynde at reflektere over, hvad det er for et samfund, I håber, jeres børn skal vokse op i. Et samfund, hvor jeres børn lærer, at voksne mænd er potentielle krænkere, eller voksne mænd, som faktisk har omsorg for deres børn. Tak. Okay.